Verdens bedste klubhold, de tørner inden længe sammen i Champions League. Og midt i det hele, der står danske FC Nordsjælland. Og i aften, så blev der sat navne på, hvem holdet skal møde. Og det bliver de forsvarende Champions League-vindere Chelsea, det bliver Juventus, og så ukrainske Shakhtar Donetsk. Og vi skal kigge lidt på chancerne for FC Nordsjælland. Velkommen, Mikkel Bækman. Tak. Undskyld, jeg fik kaldt dig Mikkel Bæk før nyhederne. Det er en anden spiller. Det er en helt anden spiller. Ja, det er også god. Med en helt anden hår. Lidt længere hår, ja. Ja. Velkommen til dig også. Velkommen til dig, Morten Krone. Tak. Hvad siger du, Mikkel, til den her lodtrækning? Jeg glæder mig. Jeg synes, det er en fed lodtrækning. Det er måske en hård en af slagsen, men vi kommer op imod rigtig god modstand, må man sige. Og Juventus, det er et af dine hold, så det glæder du dig til? Ja, den glæder mig rigtig meget til. Det gør vi andre også. Morten, hvad siger du sådan med fodboldekspertens øjne til den her lodtrækning? Jamen, jeg er fuldkommen enig. Det blev utroligt svært, men jeg tror også, et af de kriterier, man kunne have håbet lidt på inden lodtrækningen, det var, at det kom sådan nogle hold, som der også var interessant at se på. Jeg tror helt sikkert, at klubejer Allan K. Petersen oppe i Nordsjælland er glad for, at Chelsea og Juventus kommer op af hatten, for det er sådan nogle, der kan fylde parken. Og så er Shakhtar Donetsk en lidt kedelig modstander egentlig. Utroligt svær, men bare ikke særlig publikumsvenlig. Og I skal spille i parken, fordi der kan jo være flere end ude på jeres eget stadion i Farum. Ja. Hvad skal der til, Mikkel, for at I får bare et lille point mod de her hold? Vi håber jo det bedste. Ja, det gør vi også. Men altså, jeg er sikker på, at det koncept, som har fået os til, hvor vi er i Champions League og vandt mesterskabet, det er den indgangsvinkel, vi skal have til kampen også. Jeg tror ikke, vi skal ændre det store i den måde, vi spiller på, fordi det tror jeg ikke, vi kan nå. Så den måde, vi spiller på, det tror jeg måske også er en måde, som internationalt kan gøre lidt ondt på nogle modstandere. Det har gjort det nationalt, men vi skal også vise, at vi kan internationalt. Vi skal kigge lidt på, hvilke profiler I så står over for Chelsea. Hvem skal de særligt være opmærksom på? Jamen, som Mikkel også sagde, da vi snakkede sammen inden, altså man kunne starte fra en ende af, så bare nævne alle sammen. Men udover de gamle gutter der vandt Champions League sidste år med John Terry og Frank Lampard og Fernando Torres, så har de jo fået nogle nye spillere i år, en Eden Hazard, som har gjort dem endnu hurtigere, endnu mere dynamiske, endnu mere udfordrende og uforudsigelige, end Oscar, som også kommer ind og bidrager med alt det her uforudsigelige. Så Chelsea, synes jeg, har lagt lidt på, altså fra at være det typiske engelske til at blive noget mere uforudsigeligt. Er der nogen, du vil tilføje? Nej, men jeg kan jo ramse hele holdet op. Ja. Altså selv bænken, de har jo... Man kan sige, at de har et budget, der er flere hundrede gange større end vores, så det er nemmere for de klubber at få de store spillere, og det må man sige, vi skal op imod. Så I kan bare overraske positivt, kan man sige? Ja, altså vi må sige at have underdogs-kasketten på fra start til slut, men det har vi egentlig meget fint. Der er den lighed mellem Chelsea og Nordsjælland, at de begge to har en rigmand som klubejer, og de der to klubben samme år, Abramovic og Allan K. Petersen. Ja. Nogen, som også har rigtig, rigtig mange penge, det er over i Ukraine, de her Shakhtar Donetsk. Ja. Jeg ved ikke så meget om dem herhjemme, men I siger, at de er enormt gode. Ja, de spiller jo sådan ekstremt hurtigt, hårdt arbejdende, og så har de en hel masse brasilianere i truppen, omkring 10 eller sådan noget, tror jeg, og det tilføjer dem en hel masse kreativitet. Og det er ikke sådan brasilianske stjerner, som almindelige fodboldinteresserede kender, men det er sådan nogen, som allerede har optrådt på U15, U17, U20 landsholdene i Brasilien, og som måske en dag kommer på A-landsholdene, og muligvis også skifter til Premier League, og så lærer vi dem alle sammen at kende på et eller andet tidspunkt. Og så er der en, der hedder Divic. Ja, det er en klub, som først og fremmest er brasilianer, ukrainer, og så har de nogle kroater. De har også Serdana, som er anfører, og Eduardo, tidligere holdkammerat med Niklas Bentner i Arsenal. Så et vildt godt hold, men som bare ikke er så sexet. Og hvad skal vi ligge i det sexet? Nå nej, men altså, de har ikke alle de der idol, eller alle de stjerner, som hænger som idolplakater rundt omkring på børneværelserne. Men det er nogen, I skal frygte? Ja, jeg synes ikke, vi skal frygte nogen, men vi skal have respekt for dem. Ja. Juventus, som du jo glæder dig rigtig meget til at møde, de kan jo muligvis stille op med Bentner. Det er ikke helt officielt bekræftet nu, men altså rygtet vil vide, at han muligvis ryger til Juventus, altså fra sin kontrakt i Arsenal. Hvordan bliver det her stå for ham, hvis det ender med det? Jamen, det bliver da meget sjovt. Nu er det nok ikke mig, der kommer til at stå over for ham sådan direkte, men han er en god spiller. Når han kommer i form, så kan han også blive god for Juventus. Så lad os håbe, han ikke er kommet i form, når vi skal møde ham nu. Ja. Hvem er der ellers at nævne fra Juventus her i morgen? Helt oplagt selvfølgelig at nævne André Pirlo, som spillede en vanvittig EM-slutrunde og kronede det hele med at lave sådan et Panenka-straffespark i semifinalen. Og
han er selvfølgelig en helt stor stjerne. Han er lidt Juventus-svar på FC Nordsjællands Nicolai Stokholm. Den gamle mand, der ligger... Stort set lige gammel, ja. gamle mand på midtbanen, som binder det hele sammen. Og fra Nordsjælland, udover, jeg ved, Stockholm har du fidus til. Hvem skal ellers bære holdet? Og der bliver du også nødt til at sige Mikkel. Mikkel Bæk. Det gør han også. Og der er jo mange. Der er jo, som Mikkel sagde før, de skal holde fast i deres eget spil, det her possession-spil. Og der er der sindssygt mange... der er bare mange... Altså, der er alle sammen vigtige i det der spil. Og der er rigtig mange, der er rigtig dygtige til at... til at indgå i de der små rum, hvor det handler om at kombinere rigtig meget. Er du måske en af de fremmeste også på den centrale midtbane? Han havde en afleveringsprocent på 95 her i fredags, lagde jeg mærke til, og det er altså sådan helt op på Xavi-niveau. Altså 95% af hans afleveringer sad jo som medspiller. Så ønsker du dig sikkert 100%, men man kan jo altid stræbe efter det bedste. Så en holdindsats sådan primært også? Det er den 18. september, I spiller jeres første kamp på udebane mod Shakhtar. Ja. Donetsk. Yes, sådan er det. Vi skal nok lære at sige det. Ja. Og hvordan træner I frem til? Jamen, vi træner her, det lyder mærkeligt, vi træner faktisk mindre. Men det er fordi, vi spiller så mange kampe, der kommer sådan tre kamps uger, hvor vi spiller søndag, onsdag, søndag, hvis man kan sige det sådan. Og der skal man egentlig ikke træne specielt fysisk, men det er sådan lidt mere mentalt, man skal træne. Så kroppen har det fint, og det kommer man til at hele vejen igennem. Nu skal vi bare have hovedet med. Sådan der. Jeg glæder mig rigtig meget til at følge jer. I skal mange gange held og lykke i Champions League.